Check, check, check. Det er en forestilling, som handler om denne her sygelig syge hypokonter, som udnyttes af alle læger og svindlere, der er omkring ham. De prøver med alle deres mirakelkurer og hokus pokus at forføre ham for at stjæle hans penge. Men det hele det udspilles på den her arena af de her støbejernsgitre, som har et mønster eller udformet efter inspiration fra den franske Art Nouveau. Han er omsluttet af de her gitre, nærmest lavet sit eget fængsel, fordi han er bange for luften og bange for at komme ud. Og hele det her indelukkede, hvor at de her andre karakterer kommer udefra og bryder ind, hvor det hele snorer på den her drejescene. Det snorer og snorer helt, det snorer bare inde i hovedet. Det bliver jo en besættelse, eller det bliver jo som at være inde i hjernens labyrint og ikke kunne komme ud. Det er de kontraster, der er imellem netop det der helt, helt sorte, brutale vold, og så det der sådan lette komedie, synes jeg er virkelig sjovt at arbejde med. Thank you.